Vi var nu på vej ned ad Moselfloden og mødte både passagertrafik og godstrafik på vores vej mod Rhinen. Vi var jo om eftermiddagen startet dagens sejlads i tvillingebyerne Bernkastel-Kurs. Og da vi nærmede os Moselflodens største sving, varmede vi op til Gislev Reisers 72-års fødselsdag ved at synge en sang. Velkommen skal lyde her til denne skønne aften, hvor vi skal feste og have det skønt med alle mænd ombord. Langt væk fra Danmark vi sejler, ja, min fællesskabe nyder. Fødselsdagsaften med højt humør, vi synger lidt i kor. For når vi sammen sejler, så tager vi alle kejler. Ja, når vi rejser, er vi i tak. Det er jo sundhed for sjæl og krop. I munden blot hele armen, er vi i sommervarmen. Vi nyder alting af skort og af svart, når vi har det godt. Kørselsleder Ole Andersen havde tilsyneladende også haft det godt de foregående 40 år hos Gislev Reiser. Derfor havde han da også i dagens anledning pyntet sig med den kongelige belønningsmedalje med krone. Fra første dag til nu, og altså det var jo i sidste tirsdag den 4. september, jeg havde været der i 40 år, og den dag, der holdt jeg officielt på kontoret, nu er jeg pedel. I sin fødselsdagstale fortalte Ole Andersen blandt andet, at Gislev Reiser nu på årsbasis sender flere gæster afsted med fly end med bus. Til slut blev talen da også belønnet med et stort bifald, hvorefter vi alle kunne gå til bords i de restauranter, der også var fødselsdagspyntede. Det varede måske den aften lidt længere, inden der blev helt ro på kahytsgangene. Vi var imidlertid nogle, der allerede var vågnet, da vi om morgenen sejlede fra Moselbifloden og ud på Rhinens vande.